Velkommen til den 8. video her på nemprogrammering.dk. Jeg hedder Susanne Krog Hansen og er fra webfirmaet Awesom. I sidste video gennemgik vi menustrukturen i Joomla, og nu skal vi i gang med at kigge på, hvordan vi kan få hjemmesiden til at se flot ud, så den får det udtryk, vi gerne vil have. Det gør man ved hjælp af skabeloner eller såkaldte templates. Vi går ind i skabeloner. Som I kan se, er der allerede 6 skabeloner installeret. Det er de skabeloner, der bruges til at vise henholdsvis den offentlige del af hjemmesiden og administrationsmodulet. Den template, der definerer, hvordan administrationsmodulet ser ud, hedder Bluestalk, og man kan se, at det er den aktive, fordi der er en gul stjerne ved siden af den. Hvis vi gerne vil ændre den template til den anden template, der følger med Joomla, så skal vi sådan set bare flytte stjernen fra Bluestalk og ned til den, der hedder Hatter. Så vil I se, at Joomla med det samme ændrer udseende. Hatter er en template, der er lavet specielt med henblik på at sikre, at Joomla kan bruges af f.eks. farveblinde. Vi sætter lige stjernen tilbage til Bluestalk igen, så det hele ser sådan ud, som vi kender det. Der følger 4 standard templates med Joomla, så dem kigger vi lige på. Lige nu arbejder vi med den, der hedder BIS 5. Hvis vi gerne vil aktivere en af de andre templates, så kan vi flytte stjernen hen til dem. Vi kan f.eks. sætte stjernen i den, der hedder Atomic. Når vi har gjort det, så går vi ud på forsiden og genopfrisker. Så vil I se, at siden fuldstændigt ændrer udseende. Men til Twisters hjemmesiden har jeg besluttet, at jeg gerne vil bruge BIS 5, som jeg tilpasser i denne her video, så den kommer til at ligne en danseskoleside og ikke en bananfarm. Så vi sætter stjernen tilbage til BIS 5 og genopfrisker siden, så vi kan se, at den kommer til at se sådan ud, som vi kender den. For at få ændret billedet af bananmanden, skal vi igennem et par forskellige steps. Først skal vi have fat i et billede i den rigtige størrelse. Det billede, der skal bruges for at erstatte det her, skal have en helt bestemt størrelse, nemlig 1050 pixels gange 180 pixels. Det billede skal vi have lagt ind i mediebiblioteket. Så jeg går tilbage i administrationsmodulet, så går jeg ind i indhold og medier. Og der har jeg jo lavet en folder, der hedder forsidebillede, så den klikker jeg på. Så trykker jeg på vælg filer. Så går jeg hen i den folder, hvor jeg har lagt mit billede. Jeg har lavet et billede, der hedder Twisters top, og så trykker jeg på åbn og trykker på start upload. Så har jeg fået lagt billedet ind i Joomla. Når det er gjort, så skal vi ind og oprette et modul. Jeg går mere i detaljer med moduler i en senere video, men vi finder de forskellige moduler inde under udvidelser og moduler. For at lave et nyt modul, trykker vi på ny. Vi skal bruge det modul, der hedder brugerdefineret HTML, fordi det giver nemlig mulighed for at bruge lige præcis den tekst eller de billeder, som man selv bestemmer, man vil have. Jeg giver modulet en titel. Kald altid dine moduler noget, der gør, at du kan genkende dem i listen over moduler igen. Vores kommer til at hedde forside billede. Nu skal vi have valgt det sted i Joomla, hvor modulet skal vises. Det gør man her under position. Man trykker på vælg position, og for ikke at blive forstyrret af alle de positioner, der hører til de andre templates,
så kan man herover under vælg skabelon vælge den, der hedder BIS 5. Så har man kun dem, som man kan bruge i BIS. Og vi skal finde den, der hedder position 15. Det er den, der automatisk lægger sig ind over det testbillede, der ligger på forsiden. Vi trykker på position 15, og så går vi herned under tilpasset resultat, og her skal vi indsætte billedet. Det gør vi, som vi også gør i artiklerne, ved at trykke på billedet. Så vælger vi forsidebilledet, vi vælger Twisters top, tjekker at billedet er blevet sat ind og trykker på indsæt. Så skal vi også vælge, om vi vil have billedet vist på alle sider eller kun på nogle. I det her tilfælde vil vi selvfølgelig gerne have vores topbillede vist på alle sider, så vi lader den bare være der, hvor den er. Den sidste ting, vi skal have gjort, det er, at vi skal sikre os, at titlen ikke bliver vist på modulet. Så vi trykker på skjul, og så trykker vi på gem og luk. Nu går vi ud på vores forside, trykker på genopfrisk, og straks kommer vores hjemmeside til at se lidt mere danseagtig ud. Vi skal have lavet endnu et par små ændringer. Det kan vi gøre inde i selve skabelonen. Så vi går tilbage til Twisters administrationsmodul, så går vi ind i udvidelser og skabeloner. Vi har som sagt besluttet os for at bruge BIS 5 til den her hjemmeside, så vi klikker på titlen, og så kommer vi ind et sted, hvor vi kan ændre logoen. Så jeg trykker på vælg, og da der ikke er nogen af de allerede installerede billeder, som jeg kan bruge, så trykker jeg på vælg filer, og jeg har forberedt et lille logo til Twisters Danseskole. Det sætter jeg ind her, trykker på åbn og start upload. Så lægger det sig herhenne. Jeg trykker på navnet og indsæt. Og så vil jeg selvfølgelig gerne undgå, at webstedets titel hedder Joomla. Det er der jo ingen grund til. Så det kalder vi for Twisters. Vi twister hele natten. Og når det er gjort, så trykker vi på gem og luk. Når vi har genopfrisket siden, kan vi se, at vores logo er kommet ind, Twisters Danseskole, og vi twister hele natten. Da dette er en begynderserie, vil jeg ikke begynde at ændre i det HTML og CSS, som skabelonen består af. Men jeg vil lige vise jer, hvordan man kan gøre det, hvis der er nogen, der har mod på at ændre farverne på fontene eller noget andet. Man går ind under skabeloner, og der kan man se her, at der er BIS 5. Man trykker på den, der hedder detaljer og filer, og så kan man faktisk redigere i selve hovedsiden og placeringen af modulerne herinde, og man kan ændre i det CSS, der ligger til grund for skabelonen herinde. Men det gør vi ikke her, så vi trykker på luk. Hvis I ikke er tilfredse med, hvordan siden ser ud med de standardskabeloner, som følger med som standard i Joomla, så er nettet fyldt med skabeloner, man kan hente, enten gratis eller mod betaling. Vi kan for eksempel gå ind og søge på Joomla templates gratis. Og så ser man let, at der er masser af muligheder for at hente gratis templates ned. Jeg har besluttet, at vi skal bruge en template, der ligger herinde på Joomla24.com, hvor de har rigtig mange gratis Joomla templates. Jeg har besluttet, at vi skal bruge den, der hedder Joostar, så jeg trykker på download.
og så trykker jeg på download igen. Og så skal jeg acceptere den licens, som templaten bliver lavet under, så jeg trykker en gang til på download. Når jeg gerne vil installere en ny skabelon, så går jeg ind i udvidelser. Så trykker jeg på vælg fil. Jeg går ind under overførsler, hvor min template er blevet hentet ned, og vælger den, der hedder Start Jumesh Template. Klikker på den, og trykker på åbn, og på upload og installere. Når skabelonen er installeret, så får vi den her besked og en masse informationer om, hvad selve templaten kan. For at finde den template, vi har installeret, så går vi ind under udvidelser og skabeloner, og så kan vi se, at vores nye skabelon ligger hernede i bunden. Så er der bare tilbage at flytte stjernen herned som den aktive template. Vi kan gå ud på forsiden og genopfriske siden, og så har hjemmesiden igen helt ændret karakter. Men i de kommende videoer arbejder jeg stadig videre med BIS 5, så jeg sætter stjernen tilbage til den, genopfrisker min side, og så er jeg tilbage, hvor vi var før. Nu har vi arbejdet med udseendet af vores hjemmeside. I den næste video på netprogrammering.dk skal vi arbejde mere med moduler.